Her hos DecoFlame, der har vi to forskellige typer af elektroniske brændere. Jeg vil lige kort fortælle jer en lille smule omkring de to modeller. Den vi står foran her, det er vores F3. F3 står for flammetrin 3, det vil sige at du har 3 flammetrin. Det den ikke har i forhold til F6'eren, det er at du har ikke mulighed for Bluetooth, og du har ikke mulighed for Eco. Så du har trin 1, 2 og 3, og trin 3 svarer til trin 6 på en F6'er, så flammeniveauet er lige højt på en F3'er og en F6'er. Det vil sige, at du får det samme smukke pejsebillede hjemme i din stue. Det I lige skal lægge mærke til her, det er, at vi har lavet en glasrude, så man kan se ned i recess, egentlig hvor dybden stikker. Den er 12,5 cm i dybden, og vores pejse kan bygges ind i alle miljøer. Det behøver ikke at være i en indbygningspejs, men kan også være nedsænket, f.eks. i en bordplade eller i et andet møbel. Den har selvfølgelig pumpesystem, ligesom alle vores elektroniske pejser har i dag. Pumpe og lynkobling er det mest sikre og mest brugervenlige. F6'eren har de ekstra flammetrin og har mulighed for Eco, hvor den skifter mellem alle niveauer i 45 sekunders intervaller. Og derudover så har den selvfølgelig mulighed for, at du kan bruge appstyring til din F6'er. Så det er forskellen på en F3'er og en F6'er. God dag.